I det følgende vil vores fortolkning af Erasmus Spontanus blive gennemgået. Hvis du følger med på planchen foran dig, vil du se, at ud for hver billede står der akt 1, akt 2, akt 3, akt 4 og 5. Du vil kunne følge med og se billederne, samtidig med, at du hører min oplæsning af vores fortolkning. Efter gennemgående arbejde med de 5 akter, kan fortolkningen nu fremføres. Fortolkningen opdeles i 5 akter for at skabe overblik og hermed give et godt indblik i teksten. Første akt. Den første akt er den mest omfattende, og dette giver også mening, da det er indledning til teksten. Vi møder ikke Erasmus, som hedder Erasmus Montanus, personligt, men hører derimod om ham gennem brevet, han har sendt. Forældrene har svært ved at læse brevet, Erasmus har sendt, fordi det er skrevet delvis på latin. Per Dein hjælper faderen Jeppe med at læse brevet, og synes det er komisk, at faderen ikke forstår, hvad der står. Per Dein læser ikke brevet korrekt på grund af manglende evne, men dette ved faderen ikke. Nille, som er moderen, Jeppe og Per Dein drikker brændevin efter, og Per Dein fortsætter sin pralen. Man bliver også introduceret for Jeronimus, Lisbeth og Magdalene. Da Erasmus kommer hjem, vil Jeppe gerne se Per Dein og Erasmus snakke på latin, men Jeppe er ikke interesseret i dette, da han jo faktisk ikke taler særlig godt latin, men ikke vil indrømme det. Anden akt. I anden akt vender Erasmus bag hjem. Han har lært et nyt sprog, som folk på bjerget ikke forstår. Sproget, han nu taler, er en blanding af dansk og latin. Han vil samtidig nu kunne tale som Monsieur Montanus. Erasmus tryller Nille om til en sten ved brug af argumenter og syllogismer, hvilket selvfølgelig er symbolsk, fordi Nille bliver mundlam, og Erasmus bruger begreber, som Nille ikke kender til. Tredje akt. Tredje akt omhandler om, hvorvidt jorden er rund eller flad. Jeronimus mener, at jorden er flad, men Erasmus er uenig. Ridefoden ankommer til stedet og blander sig ligeledes. Erasmus og Per Dein diskuterer, indtil Erasmus finder ud af, at Per Dein slet ikke forstår latin. Erasmus er den eneste, der opdager, at Per Dein ikke kan latin, fordi de andre lærte heller ikke kan forstå latin, og dermed ikke ved, at han bare står og vrøvler. Konklusionen bliver, at Erasmus og Lisbeth ikke skal giftes alligevel, på grund af uoverensstemmelserne. Fjerde akt. Der er stadig uenighed om, hvorvidt jorden er flad eller rund. Erasmus mener, at Per Dein ingen menneskelig forstand har, og han derimod er dum som en hane. Han siger symbolsk, at Per Dein slet ikke forstår noget. Mange folk på bjerget forsøger at få Erasmus til at droppe sine idéer, herunder Lisbeth og Erasmus' forældre. Han blev uvenner med forældrene og er ved at slå sin fader. Lisbeth forsøger at tale om fra det, men Erasmus er uenig og vælger filosofien over Lisbeth. Jakob argumenterer for, at bare fordi man ikke er lært ved at studere, så kan man godt være lært på andre ting. Femte akt. Jesper Ridefod vil gerne have, at Erasmus skal være soldat. Derfor snakker løjtnanten og Erasmus, hvor de indgår et væddemål om at slå sine forældre. Erasmus modtager pengene, men er på samme tid blevet snydt. Løjtnanten påstår pludseligt, at Erasmus er blevet soldat, og vidnerne Jesper og Niels giver løjtnanten ret. Erasmus får en rød soldaterdragt på og fortryder, at han har været rejst væk for at studere, og så var alt dette ikke sket.